What? Oh, come So on, much hvad sker gigs? der? Ja, hvad skete Du der? hopper fra side til... What the hell, man? Det er fuldstændig rådens grønt, man. Fucks. Whoa, holy shit! Megan Frog. Holy fuck! Så du mig? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Nej. Fuck, det var en sygt backflip. Okay, jeg optager det her, så du kan prøve at se, hvordan det ser ud. Backflip? Okay, jeg skal lige prøve at vise dig det. Fuck, man, det så sygt ud. Det var bare op I believe I can fly. Jeg har jo skrevet. Ej, jeg glemte at tage en ny bane! Det gjorde du bare ikke. Så venter vi lige i starten. Okay. Baby, vi venter på hinanden nu, fordi det er kedeligt at køre mod alle de der. Det er meget sjovt, når det bare er dig og mig. Vi venter i lang tid til at starte med. Vi venter sådan i et minut til alle væk. Ja, vi skal køre hen til målstregen og holde foran. Fanny, du er så nem. GG Mikkel! Ej, hvor er du nede af! Så er det først nu! Ej, det... Thank you.